Hej, i dag laver jeg min første video sammen med min søster. Jeg har også en YouTube-kanal. Jeg hedder Olympia, og du hedder? Jeg hedder Filippa. Jeg har også en YouTube-kanal. Hvad hedder den? Filippa, du siger. Med F og 2 P og 1 L. Det var nok. Skal vi ikke bare se om komme i gang? Helt sikkert. Godt, kom. Hvad er det, vi skal lave? Vi skal lave sådan noget med gymnastik, hvor min søster laver efter. Min bokser har været. Ja. Jeg snæver. Ja, men skidt. Filippa, der klipper vi ud. Okay. Godt. Er du klar til at lave det efter? Ja. Du har store knæ. Kom nu. Jeg hader kun noget. Okay. Ja. Stræk benene. Det kan jeg ikke. Jeg er altid bange for at slå mig. Jeg er dårlig til at gøre sådan her. Ja, det var da flot. Tada! Og den der har den der ryg. Er det de puder, der rykker sådan noget af det? Ja, det er de der puder, der rykker sådan noget af det. Ja, nej, IF. Det er ikke sådan noget. Du skal til nye ben. Okay, så er det derude. Nu er det udenfor. Nå, men ej, så fortæller vi.